Hvilestedet af Emil Aarestrup, hvor disse brune klipper hinanden lavvis trykke, og ligesom har fanget en indsø i sin skygge. Her gad jeg dvæle længe, år ud, år ind alene, imellem mos og bregner og lange mørke grene. Det purpurrøde kredsløb i disse dybder skulle lidt efter lidt forstenes af rolighed og kulde, og vidne som granitens mat rødmende krystaller om stærke flammers virkning i en forsvunden alder.